Hvor mange var I klassen? Altså i min klasse, det var sådan set lidt forskelligt, fordi der var mange, der hele tiden sprang ud og ind af den der klasse der. Men det var så der set 6 elever. Jeg kan huske en gang, så var vi vist op på 9 eller sådan noget. Altså det, der var forskellen over ved mig, som jeg husker, det var for eksempel, at der ikke var så mange i klasserne. Ved os, der var vi kun sådan 6-7 stykker. Hvor i normal klasse, der er vi nogle af 20 elever. Hvordan er det så at være 20 elever? Altså jeg kan godt huske først, så kan jeg godt huske, at der var det mange fra at være fra 6 og så op til 25 deromkring. Det var lidt overvældende, tror jeg, når jeg tænker tilbage. Og hvordan har du oplevet, hvordan oplever du det i dag? Altså der oplever jeg det, at det er bare normalt. Det er bare sådan, det er. Hvad tænker du om skoledagens længde? Altså jeg synes, det er en fin længde. Jeg synes ikke, at den er for kort eller for lang. Er der nogle ting, du kunne tænke dig var anderledes i den måde, der er skole på nu, med den nye folkeskolereform i forhold til tidligere? Hvordan? Ja, er der nogle ting, du mangler i din skoledag? Ja, mere faglig fordybelse. Okay, hvorfor mangler du mere faglig fordybelse? Altså det er i hvert fald noget, som jeg først lagde mærke til her efter jeg kom i 7. At der fik vi mange lektier for. Hvordan vil du så have det, hvis du skulle blive en time længere i skolen? Det ville jeg have det fint med. Okay, så lige nu der går du 35 timer i skole. Ja. Så hvis du skulle gå 36 timer i skole, så ville det også være ok for dig? Ja, altså en time for til, det siger sådan set ikke så meget. Hvad er det bedste, synes du, ved at komme til at gå på Svenstrup Skærup skole? Det ved jeg sådan set ikke rigtigt. Altså der er mange ting, der er godt. Altså jeg synes, det er godt, fordi at vi er, altså det er for eksempel en lille skole, vi har. Og så alle kender nærmest hinanden. Og lige meget hvorhen man går, så er der folk, man kender. Og så har man også nogle venner, sådan hister her fra alle mulige årgange. Og det synes jeg er rigtig godt. Hvis du skulle vælge at gå i specialklassen igen, eller gå her på skolen, hvad vil du så vælge? Ja, så vil jeg hellere gå herover. Hvordan klarer du dig fagligt i forhold til at læse i dag? Der klarer jeg mig rigtig godt, synes jeg selv. Ja, hvordan har du fundet ud af det? Altså når jeg tænker tilbage, så kunne jeg jo snart ikke læse noget, uden at jeg hakkede i hvert eneste ord, og nu så går det lidt bedre. At 90% af det her, det er min fortjeneste, fordi jeg har kæmpet rigtig hårdt med det. Og der har faktisk også været rigtig mange gange, hvor jeg har sat hjemme og været ked af det, fordi at jeg synes, det var rigtig irriterende, at jeg skulle lave matematiklektier og alt muligt andet hele tiden. Så du arbejder hårdt derhjemme? Ja. Så du har haft nogle forældre, der har hjulpet dig? Ja. Det er jo dejligt. Ja. Hvordan lærer du bedst? Det ved jeg sådan set ikke. Altså, der skal ikke særlig meget til, for at jeg lærer. Altså, selvfølgelig er der ting, som jeg ikke synes, der er vigtigt for mig selv at lære. Men jeg beslutter mig for det alligevel, fordi det kan være, at jeg kan bruge det på et tidspunkt. Selvom det måske ikke ser sådan ud lige nu. Er der noget, du godt kunne tænke dig at sige til vores undervisningsminister? Som hvad? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Hvad kan man sige til en undervisningsminister? Hvis du synes, der er et eller andet, der er vigtigt, at hun tænker over. Der vil jeg også sige, så ved jeg godt, hvad jeg vil sige. Det er, at altså, selvom at børn har været på specialklasse, og det kan være svært at få dem startet op på på en normal skole, så skal de have chancen. De skal have chancen for at følge med alle mulige andre. Det skal ikke bare sidde ved siden af som tilskuere.